kendte, det er det her Apollo-projekt, som man havde i USA i 50'erne og 60'erne, hvor man gerne ville sende mand til månen. Og så havde man 10.000-vis af mennesker, 100.000-vis vel nærmere, til at arbejde på at få sendt en mand til månen. Og det lykkedes dem ikke bare at få sendt en mand til månen, men også udvikle utrolig mange ting, som vi kan bruge i dag. For eksempel velcro-tape og så videre. Man kan sige, en af de ting, altså nu arbejder jeg med astronomi, og det er sådan en videnskab, og det er ikke, det er sjældent, at vi får også nogle spin-off ting, men man kan sige, en af de ting, som vi inden for astronomien har været nødt til at udvikle for at kunne lave det her, det er digitalkameraer. Fordi i gamle dage, der tog man billeder med sådan en fotografisk film, det ved jeg ikke, om I har set, hvor man satte en film ind i kameraet, så skulle man aflevere den ned i en butik, og så skulle man have den fremkaldt, og så fik man nogle billeder ud. Og det kunne vi ikke gøre med en satellit. Vi kunne ligesom ikke sætte en fotografisk film i satellitten, og så få den til at aflevere den, og så kunne vi fremkalde den. Vi var nødt til at have en eller anden måde, hvor vi kunne tage billeder på, og så kunne sende den ned via nogle radiosignaler bagefter. Og det er de digitalkameraer, som man kender videreudvikling af i de telefoner i dag, som simpelthen blev udviklet i forbindelse med de her astronomiske missioner. Og til at starte med var digitalkameraet, var den lille chip, og den var ikke lille, for den var så stor her, der er der stadig på satellitter i dag. Men man har så samtidig også fundet ud af at få lavet den lille og mere effektiv. Så det var et eksempel. Der findes selvfølgelig mange andre eksempler.